I dag skal Gizmo her vaccineres. Så man lige tjekker efter, at han er sund og rask. Han er 11 uger gammel. Gizmos ejer købte ham med nogen, hun kender og stoler på. Jeg skal være sikker på, at den er venlig og sådan noget. At den ikke har oplevet et eller andet. Netop det at vide, hvor hunden kommer fra, er faktisk noget af det vigtigste, når man er på udkig efter en ny hundevalg. Vi synes, det er en god idé at tage ud og besøge opdrætteren eller kennelen først, før man bestemmer sig for, om man vil købe en valp, og efterfølgende så tage ud og besøge dem igen og tage valpen med hjem. Her på Dyrehospitalet i Faxe har de behandlet flere hunde, som er købt fra tvivlsomme opdrættere. Hvis valpene er blevet fjernet for tidligt fra moren, så er der ofte problemer med, at de har diarré, at de er underernæret, de kan have hudproblemer i form af for eksempel hårsækmider. For at undgå at købe en syg hund, gælder det om at holde sig fra såkaldt gode tilbud. Hvis man pludselig ser en annonce i avisen, hvor valpen er til halv pris, så bør der ringe en alarmklokke. Gizmo har fået sin vaccination, så er det tekstur. Se, hvis nu du får lidt godbid til ham der. For hans ejere betyder det meget, at de ved, hvor han kommer fra. Det er vigtigt at vide, hvordan at den er kommet til verden, og hvad for noget næring, og hvad for noget foder den har fået, og hvordan den er blevet behandlet i forhold til fremtiden. At det er jo ligesom de knogler, og den krop, den skal bygge videre på, og det er også den psyke, som man skal opdrage på. Man kan aldrig helt gardere sig mod svindlere. Men alt er lige, som det skal være. Men man kan gøre meget for at undgå dem. Find ud af, hvor der bliver produceret gode, sunde danske hvalpe, og så rådføre sig med dyrlægen, om det er en god idé at anskaffe sig den hund, før man gør det.